Hej. Hey. Det den kommer, du kommer lige ind på limser, det der. Ja, ja. Jeg kommer ind på limser. Ja, det er sådan. Den er sølgen her på bænken. Ja, det er jeg ved, at vi er blevet ja, den ene lille, så tror vi skulle komme ud til det. Der var bare ikke ud til sidst, der blev ud. Ja. Jeg tog ind og så på, at det var ude om jeg så går han med på aktionen. Ja. Jeg tror, han skulle være med på toren igen. Så det var han så ikke. Vi var over og kigge ind med det. Det var også meget godt kommet igennem på. Så kunne man rejse for 20 minutter. Ja. Det er også svært, ikke, når man ikke er sammen. Det er svært. Ja, det er klart. Det er... Kom igen, kom igen, kom igen! Spiller vi med et trænerforsvar, eller et trænerforsvar?
Det er da en sjov opstilling. Gas, bliv ned! Blå, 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 blå! Tak. Ja, meget bedre. Jeg var lige ved at sige, at hun lige trækker tilbage. Hvad skal vi bruge de penge til? Om det var bare, jeg fik stukket til min revisor her sidst. Han havde ikke lavet min kørsel fra 2015. Okay. Så kommer der lige 1605 kroner ind. Nej, 1060. Hvad? 1060. Nå. Ja, det er rigtigt. Jamen, så har man det bøde med at finde ud af, hvad man skal bruge det til. Ja. Ja, vi er færdige med alle håndværkerne. Kom on, Jaxson! Til Tavsberg. Åh, ja. Samarbejder.
Hey, du ser frisparket, så skal du kunne markere det, mand. Og du skal kun vinke. Nej, du skal ikke. Hvad er det, der er kæmpe frispark, mand? Det må han ikke, siger han. Det var bare det ene vel på den bane. Ja, jeg tror, hey. Jeg har ham før. Bager! Det er ikke altid været lige heldigt. Der var sgu da straffe. Altså, nede i den anden ende. Så ikke det? I den anden ende. Nå, jamen altså, hvis man kan dømme sig åndssvagt, så kan man vel også stå straffe dernede. Det er en linje, hvor der ikke må markere, at der er frispark. Man kan stå og se det. Det skal han da. Ja. Altså, de vinker skulle være ellers livligt nogle gange. Ja. Andre gange, så er de blinde. Der holder han kun øje med op sammen. Det kan jo være, det er ham derinde i ringen, der bestemmer det. At han kun må dømme linjen. Så kommer jeg jo lige så godt af det der med linjevogter på, hvis han nu skal stå op. Hvis dommer også skal holde øje med det. Gør de godt. Det ved jeg godt, men de tror jeg også var nok for kære flere gange. Nå, men han reklamerer sgu for Thiele. Det er mig nogle gange undre sig over. De har bare ikke råd til at købe nogen. Så han dem ud, så ser han to på. Det går jo. Så ved han så ikke, hvornår han skal sejle. Godt dømme den anden linje. Nej! Det var hurtigt. Men det er måske afhængigt af, hvor tæt der er på linjen. De står her, vi kan se det. Ja. Det må jo lige meget, hvor langt det er. Hvis han kan se en forseelse inden midt på, om der er bold eller ikke bold, så prøver han at markere den. Skal dømme. Ja. Eller markere den i hvert fald. Ja. Jeg tror ikke, jeg skal lære reglerne med en anden linje, hvor han følger. Og han ikke. Nej. Det er lidt specielt, den regler. Det vil jeg se, hvor der holder med de. Nej!
du har set en hævnagt, mand! Bolden er jo spillet væk! Ej, nu må du sgu holde op! Hvad er det for noget, mand? Hvad fanden er det for en linje? Der er heller en linje. Det kan være, at den anden linjedommer er ringdommeraspirant. Altså, han skal lære det at dømme det. Fordi han skal ind og lære at stå på midten. Nå, ja, det troede jeg heller ikke. Det vil jeg sige, det er også bare, som vinden blæser. Så er nogle gange, hvor vi får lov og så sådan det. Ja, ja. Nej, der blev smidt væk, siger ja, sidste gang, men nogle gange, så kører de sgu ikke. Ja, ja. Nu troede også, at der var klare regler på det. Det er jo lige nu, at Det der. Nej. Han må også godt skrive ned. Ja, de skifter ud. Det er da heldigt, de ikke tager det fra ham. Ja. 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 Ja
bag, kom mere bag. Hvad er det? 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 Hvad er Halle!
være mere lille end der. Bende! Så vinder han sig om at score den her lige ind i mål. Ja, det er det. Jeg synes altså, at trænerne skulle være sponsoreret af en klarmester. Kan lige tage brillerne på, så han kan se det. Hey, come on!
Så er der offside. Det er offside. Så tager vi af hætten. Så er vi helt klart. Den skal man sgu ikke gå ned for. Var det ikke kun fordi bolden røg ud over hans fløjte? Nej, nej. Kom nu, fest i mig. Så skal du ikke.
Kom her, vi gør det færdigt her, Ja, kom så! Ja, kom så! Var det lejligt? Hvad nu? Åh, for helvede. Ja, 36. minut. 37. minut hedder det. Det her har han også brug for, Lars. Det er en tvivl. Okay, ja, det må sgu gøre ondt.
Nej, hvor er også. Det var ikke mig, der havde rejst sig sådan efter sådan en bold, du. Nej. Jeg skulle hen og sidde i en lænestol eller sådan. Ja. Jamen, det er det, jeg siger. Jeg har jo ikke nogen. Dem og så mål, altså hvis man bliver ved, ikke? Fordi der er skæren jo give, så gider han ikke at høre på en alligevel. Og så kunne man ikke. Yeah.
Det værste, man nogle gange ser, det er, når de får et kort for at spørge om, hvorfor. Altså, ja, ja, ja. Ikke? Det, der er det, vi der dommer, ikke? Meget altså. Store ører. Små øjne. Om hvis man lige har fået et kort, og man ikke forstår det, så skal det da være okay at spørge om, hvorfor gav du mig det kort? Ja, det er så godt ud, hvis der er kommet uden at kunne lægge det ned. Thank you.